Brætboble TV i denne uge. Leila taler om sine favorittegneserier. Der er nyt om tegneserien om Ørsted. Arnie har talt med J.P. Ahonen. Og til sidst er der et historisk tilbageblik fra 2006. God fornøjelse. Hej alle sammen. Ja, jeg er stadigvæk fanget i coronakarantæne som offentlig ansat medarbejder, så jeg har god tid til at fortsætte med at lave lidt små videoer til Artbubble TV. Og jeg tænker, at i dag vil jeg prøve at vise, at jeg også godt kan andet end Disney. Jeg ved godt, det er det, der fylder mest, men jeg har faktisk også en stor kærlighed til tegneseriemediet generelt set. Og jeg vil søge lige at vise jer et par små godbidder af nogle forskellige tegneserier, som man måske ikke er så opmærksom på findes derude, men som bestemt er et kig værd. Først så tænker jeg lige, at jeg vil vise lidt af nogle af de dygtige dansekunstnere, vi har herhjemme. Det er ikke nogen, der er ukendte, men måske har du ikke lige præcis set den her tegneserie før. Ingo Milton, han er jo absolut almen kendt inden for dansk tegneseriemiljø og har lavet utrolig mange fantastiske ting. Jeg er særlig vild med den her, Den behøvede Svend, som er lavet til en udstilling i Den Gamle By i Aarhus. Og den er virkelig god, altså fordi den beskriver en rejse for en ung Svend tilbage i 1800-tallet. Og gør det bare rigtig godt på og informativt, som man jo skal, når man har lavet noget til en museumsudstilling. Men med et rigtig godt håndelag og god humor og alle de her ting her, som egentlig kendetegner en god tegneserie. Så den kan jeg bare anbefale. Den næste danske tegneserie, jeg synes, vi lige skal kigge på, det er Solas. En serie på to bind, som er lavet af den danske Anders Walther, som senere hen er gået hen og blevet dansk Oscar-vinder, en af de få af dem. Og jeg tænker nu nok blandt andet af hans succes med at lave film, der gør, at han ikke har lavet flere tegneserier, hvilket er rigtig ærgerligt, fordi det burde han gøre noget mere i. Det her, det er en fantastisk historie, som meget gerne kunne have været længere end to bind. Men jeg vil sige, når det nu er de to bind her, så er de gennemarbejdet, og det er en spændende historie, det er anderledes, og meget, meget læsevenlige. Så helt klart noget, der kan befælles også. Og vi fortsætter med lidt danske tegneserier. Jeg er personligt vildt forelsket i Flos Royale. En fuldstændig skør, vanvittig, underlig serie, som handler om noget tidsrejser, og jeg skal komme efter det her, og det er min lortesmøl for, jamen, den er faktisk umulig at forklare, men den er vanvittig sjov. De har lavet et bind nummer 2, som kom mega lang tid efter, så hvor de går fra at være i riddertiden til at være i cowboytiden, og de forsøger ihærdigt, de to herrer, Svend Amstrup og Dan Ræder Knudsen, og prøve på at lægge det her i graven og sige, der kommer ikke flere bind i serien. Men jeg tænker, man skal aldrig sige aldrig, og med let til moderat pres, så kan det være, at vi er heldige at få lov til at få lidt flere bind i serien. Om ikke andet, så vil jeg i hvert fald anbefale, at man nyder de to bind i serien, der er. Toren er den svære toer, men etteren er hysterisk morsom. Og til noget, der ikke er dansk produceret, men dansk udgivet, er Ole Damgaards ret fantastiske lille historie her fra, jeg vil simpelthen ikke give mig en kast med at udtale navnet på, der har tegnet historien, men bogen hedder Magisk Magi. Jeg er af en eller anden grund vildt forelsket i den her historie her, selvom jeg normalt er typen, der godt kan lide ting, det skal ligne noget, det skal være pænt, altså du ved, disnificeret, ikke? Men selvom den her egentlig har, du ved, helt staccato tegninger, og der er pludselig ikke blevet sagt noget som helst andet i hele den historie end Magisk Magi, så er den bare vildt fantastisk og mega sjov og mega skæv, og den gør bare et indtryk. Den kan altså varmt anbefales. Og som det sidste, så vil jeg nu gå til noget, som kræver, at man går på nettet og på obskure japanske sider og forsøger at finde sig frem til den her lille sjove historie. Den er nemlig hverken dansk lavet, dansk udgivet, men derimod en fantastisk lille manga. Jeg kom til at sige på et tidspunkt i desværre påhøret af en kæmpe manga-fan, at mig og manga ikke kunne lide hinanden. Jeg havde endnu til gode at finde en manga-tegneserie, jeg kunne lide. Så han gik ind i sit gigantum bibliotek med manga-tegneserier og hævde den ene manga-tegneserie efter den anden frem for hylderne, og jeg kunne ikke lide noget af det. Indtil han nåede til Gon, som er en historie om en mini-dinosaur, som er klam og underlig og ikke gør dinosaur-agtige ting.
og er tegnet vildt smukt. Og så måtte jeg jo indrømme, okay, det var lykkedes ham at finde en manga, jeg godt kunne lide. Så det er, sjovt nok, også en, jeg kan anbefale. Håber, det kan give lidt inspiration derude i disse coronatider. Ha' det godt. Christian Ørsted hører sammen med Niels Bohr og Tycho Brahe til de mest betydningsfulde videnskabsmænd, vi har haft herhjemme. Og hans store bidrag er selvfølgelig opdagelsen af elektromagnetismen i 1820, hvor han forener to felter i fysikken, som man egentlig troede var adskilte fænomener, altså elektricitet og magnetisme. Og på den måde også åbner et helt nyt forskningsfelt inden for fysik. Men af en eller anden grund er han ikke lige så kendt som Niels Bohr og Tycho Brahe, så det har været en væsentlig motivation også i at udgive den her bog om, om H.C. Ørsted. Og bare som eksempel, så udkom der i tidligere i år en bog af en engelsk fysikprofessor og sådan professionel videnskabsformidler, Jim Al-Khalili, som egentlig er et godt eksempel på, at Ørsted i udlandet nærmest er helt usynlig. Fordi når han kommer til opdagelsen af elektromagnetismen, så skriver han her i bogen, at det store spring fremad igen fandt sted ca. 200 år efter Newton, da James Clerk Maxwell han viser, at elektricitet og magnetisme i virkeligheden er to sider, eller to forskellige sider af den samme elektromagnetiske kraft. Og det er jo lige før, det er sådan en skandale, at man i udlandet ikke kender til Ørsted og giver Maxwell hele æren for og har opdaget elektromagnetismen. Så det viser virkelig, at der er brug for den her bog. Vi er ved at lave en tegneserie om Ørsted, og i den forbindelse så er det altså rigtig godt at kende herremoden fra 1700-tallet og starten af 1800-tallet. I modens billedleksikon så er der et helt kapitel om halsbind og slips, og det er meget vigtigt at have styr på herremoden, når man tegner en tegneserie om Ørsted. Havde de en skjorte på, og så havde de et halsbind rundt om, som var meget, meget kunstfærdigt bundet. Fordi selvom herremoden var sådan forenklet meget i løbet af efterrevolutionen, den var inspireret af Napoleons krigens uniformer, så var halsbindene ligesom den sidste bastion for herrens pynteri. Og de der halsbind, de var meget kunstfærdigt bundet op, og nogle gange blev de suppleret med en sådan en lille kniplingsbord, som man kan se her på yndlingslærers skjorte. Han var meget glad for at have sådan en lille kniplingsbord, som gik ind i skjorten, ligesom fulgte skjortes ligesom hele vejen ned. Så herren var meget pyntet, men på bare begrænsede områder. Fra 1801 til 1804 er H.C. Ørsted på sin første store udenlandsrejse, mens hans forlovede venter på ham hjemme i København. Og i 1803 ankommer han til Paris for at møde de franske naturvidenskabsmænd. Og han lærer sproget, og han kommer faktisk også ret tæt på nogle af dem. Og så skal vi huske på, at det her det er kun 8 år efter afslutningen af det, som man senere har kaldt rædselsregimet, altså det der terrorregime, som jakobinerne indførte efter den franske revolution. Og Ørsted har helt sikkert ude på de små timer, når de har snakket om andet end videnskab, så har han jo hørt nogle grufulde historier fra sine kolleger. Blandt andet blev Amperes far selv guillotineret. Og det har givetvis ligget og ulmet i underbevidstheden under hele hans Paris-ophold. Og hvordan får man så det med i serien? Jo, det har vi fået med ved at lade Ørsted have et mareridt, altså et mareridtsdrøm, hvor Susi har kombineret billeder fra revolutionsscenariet og også hans demonstrationer for sine kolleger. Men jeg har også selv gjort noget research, som jeg slet ikke var klar over. Fordi da jeg var en knægt på 12 år i Viborg, der så jeg jo filmen Den Røde Pimpernel, og jeg læste Dickens De To Byer. Og jeg blev også fascineret af den her utrolig voldsomme tid.
Og det er i sådan en grad, at jeg faktisk byggede en skalamodel af en guillotine, som jeg havde stor fornøjelse af at lege med. Og sådan kan man jo aldrig vide, hvad det er for nogle ting, man får brug for, når man skal lave sine tegneserier senere i livet. Hey there, interweb. I'm Arnie from Art Bubble. I usually coordinate the guests this time of year, but as you know, we're canceled. So instead of getting guests to Denmark, we're actually going to have a chat with some of our old guests, and we're going to start off with Beelzebub's creator, J.P. Ahonen. How are you, J.P.? I'm doing okay. The family is safe and healthy, so that's the most important thing anyhow. I'm overworked, overwhelmed with stress and stuff like that. So that's the sort of negative part. But other than that, it's good. That's awesome, man. Can you tell us a bit about the whole transition between Beelzebubs as comic books and the band? The whole bridge between comics and music was it went pretty smoothly since when I was starting Beelzebubs out as a webcomic, I wanted to venture into new territories and sort of test out things I couldn't do in print, like adding animation and music and sound clips and whatever into the comics. But since it was a side project at first, like a self-therapy thing, I really didn't have the time to do anything about it. So I had just scheduled the weekly strips on Facebook and that was it. And I was trying to squeeze in time for doing these fun little experiments. But after a couple of months, one of my friends asked me, a musician, that whether I had plans on doing any music with Beelzebubs. And I was like, yeah, well, this is my plan, but you know, I don't have time. And I told him that I wanted to do these 20-second clips inside the comics. Mm. So that, for example, when you were scrolling forward on Instagram, first you'd get like two normal panels, and on the third you'd get like a short 20-second animation with some fuzzy black metal background noise and stuff like that, like a scene from their music video or recording or whatever. And he got interested, and we started like juggling ideas, just the two of us. But at some point, we just sort of thought that, okay, maybe we're thinking too small. Like, should we ask other people to join and actually make it a proper band? And at that point, I was like, well, if you want, sure, sure. I have nothing against that. But it sort of snowballed from there, because we're both well contacted, and it was very easy to find the sort of band members who were enthusiastic about it and wanted to try new things. And Beelzebubs did a few demo songs, and then we reached out to Century Media, and they were pretty much instantly hooked. So it just like snowballed forward. And hence the Cathedrals of Mourning music video as well, with the snowball and everything. Yeah. But it was the beginning of the band went very smoothly. Of course, now things haven't been as smooth with the corona and everything, like sort of stalling the live gigs and causing us a €50,000 debt and everything, like
like that, but it's, I mean, when the stakes get higher, the sort of risks get higher as well. So it's something you have to sort of keep in mind if you want things to go big, then the sort of pendulum can swing both ways, you know. Can you tell us anything at all about how the live show is going to work? Well, I don't necessarily want to reveal the actual how it's set up and everything, but of course you'll have animation, and then you'll have the actual live band, and the sort of, well, it'll be its own experience, I hope, with the visuals, with the animation, with the live music, and all that. So, so yeah, I guess we'll see next year, I hope, if there are gigs happening next year. So, obviously, we were all hit by the current situation. How has that worked out for you guys? As soon as the news from China and stuff started sort of gaining more coverage, and you understood that, okay, this might not like blow over in a month, and it's really spreading, and things got sort of hot in Italy and everything, and I think it was around February, I started sort of stressing out that, okay, can this affect like the gigs and everything? And I contacted the management, and then they realized that, oh shit, like this might actually like cancel gigs. Yeah. But at that time we thought that, okay, maybe it might cancel a few ones, but yeah. We had no idea that the whole summer would be wiped out at that point. Yeah. Maybe in, yeah. Come March, yeah. I started thinking that, okay, maybe I should start taking things easy and not make more investments to the live show, because otherwise we'll just like end up piling up the debt. Yeah. And that sort of limbo with not knowing if you're supposed to like pull off a show in June or July or August, or whether you should just like forget about it for a year, that was quite stressful. So even though it's a shitty situation that the gigs aren't happening, I'm glad that we have certainty about it and we can make new plans and yeah, focus on plan B for now. As always, JP, it's been a real pleasure talking to you. And for all of you who don't know Belzebubs and JP Ahonen, go visit the Belzebub store at belzebubs.com. Go get the official cult merch. JP, we love you. We hope it all works out. And we hope to see you back at Art Bubble. Yeah, it would be amazing. Yeah, I'd love to come back to Art Bubble. Yeah. Cheers, man. Thanks for having me. Take care. Her er et lille stemningsfuldt historisk tilbageblik fra 2006. Comics.dk var starten på en ny type festivaler i Danmark. Den blev senere til Copenhagen Comics, og i 2011 kom Art Bubble til for første gang. Har du siddet og tegnet lidt her også? Nej, jeg har bare lagt noget frem, fordi der sidder ikke nogen og tegner det.
Okay. Så nu må vi se. Ja. Det er kommet i klassiker nummer 1. Har du den? Ja. Hvor er den fra den? 160 på den, og det er mere for mand. Har du betalt den? I og med, hun står på 500 skade. Det er normalt, fordi jeg har 5 liv. Så er alt en middelmåde superskort. Der skrev Søren Winterberg om det, og det var ligesom første dag, jeg gik i luften med det her. Ja. Så det er helt nyt. Ja, det kan jo godt tænke. Hvem arbejder du ellers for? Okay, og sat det på, så det var lidt værdigt at skrive det. Some kind of special. This will take a few minutes to dry. Yeah. So. Det ved jeg ikke, jeg har bare overtaget pladsen, fordi... Danpausen. Nå, okay. Nå, okay. Jeg kan spørge ham. Han kommer ud. Fordi jeg havde lovet ham at hente dem her. Jeg havde noget varme hud på. Hvad? Jeg er bare redaktør. Ja. Vi har jo fotoreportager på Blik på Rakom.dk. Vi lægger altid fotos op. En der ikke vælter. Hvad for noget? Det er jeg glad for at høre. Meget fint. Nej, jeg holder mens vi laver mit fisk. Det var den gang, hvor tegneseriefestivaler var en begivenhed, der kunne afholdes uden fare. Og så alligevel. Den store katastrofe på Comics.dk-festivalen indtrådte kl. 13.13. Ganske uventet. Nej, helvede, mand.
det er en positiv aspekt, var det jo selv, at du kunne kassere og tegne til. Kan vi sige, at det er meget godt, det var det. På katastrofen, jamen det skyldes, at arrangørerne har lavet de her sammensatte borde, hvor at man ikke kan se, at der er en samling. Så der er et andet eller eventuelt brød, når vi nu er nødt til at købe dem alle sammen. Og se en god fad gå til spil på den måde. Ja, det er jo simpelthen, det er lige til at lægge ind i en tidlig grav, kan vi jo ikke sige. Det er den store fadskatastrofe, og de bliver sjældne. Jamen det er jo fra den store, nu på, også fra medierne kendte fadskatastrofe, der ramte Nørdnystanden her i 2006. Og det her, det vil være nogle af de her eksemplarer, som hvis de ikke alle sammen klister ubændigt sammen, og det har taget livet af dem, så vil sige, så dem der overlever det her, de vil være så sjældne, så folk de vil betale fadøl, der kan hældes ud over til igen, hvorefter katastrofen jo vil eskalere herfra, og snart vil vi faktisk opleve 3. verdenskrig snart på grund af det her, det er sikkert på, at jorden vil ligge øde. Det var alt for i dag. Vi håber, I nød det. Husk, vi vil meget, meget gerne modtage din film. Kontakt os enten på de sociale medier eller på en mail. Så finder vi ud af det derfra. Og som altid, vil vi sætte stor pris på, hvis I alle sammen ville synes godt om og like og tommel op og alt det der. Hej hej.